Det er liv. Og hvad er det? Det er en god fangst. Det kan man sige. Hej! Og velkommen til endnu en video af mig og min far. Nå, Gaia. Hvad skal vi lave i dag? Vi skal ud og fiske efter krabber. Det er vi bare mega gode til. Hvor er vi henne? Vi er... Ja, det kan jeg ikke engang selv huske. Lige nu er vi i Juelsmindehavn, som I kan se. Og vi skal over og finde krabber, så lad os komme i gang. Hej, og når det er, man skal fiske efter krabber, skal man huske at bruge en fiskestang. Og man skal vælge noget mading, der passer, så krabberne de også kender, så vi har valgt musling. Man kan også bruge spejepøls, men det går ikke lige så godt. Er det fordi krabberne ikke kender smagen, eller hvad? Ja, Okay. men det kan godt bruges. Hvad skal man så, når man har fanget krabberne? Så skal man bruge en spand. Har du sådan en? Nej, den er allerede i brug. Okay. Så hvad er næste trin nu her? Hvad skal vi gøre nu? Ja, nu skal vi jo bare i gang. Okay, super. Så lad os komme ned og se, hvordan det laves. Og nu er vi så kommet hen, og vi har sat os, og spanden er klar. Så lad os bare komme i gang. Hvad er det så specielt ved en krabbefiskestang? Ja, i stedet for en krog, så er der en klemme på. For at man kan spænde røven. Og vi har jo den her elastik, jeg ikke selv kan få op. Vil du hjælpe? Det kan jeg tro. Og nu har vi jo madingen og vores fiskestang. Så har vi så en af de her blåmuslinger. Kan du prøve at vise madingen? Det er en blåmusling. Man sætter den fast på. Og så er det faktisk bare ned i vandet med det. Du har vendt den om, og så holde den gule nede. Sådan der. Så er det bare ned. Jo. Skynd dig, åbne den. Sonja! Den er ikke slet. Der fangede den. Og så fik vi en krabbe. Ja, det var mig, der fangede den, far. Det var mig, der fangede den. Sejt! Skal I have en musling? Ja, tak. Nej, hvor er du for mig? Ja, Mathias, jeg har det. Der. Ja. Og så bare stille. Nej! Hvor er det ned til det? Kom så, hold fast. Værsgo. Ja, og nu skal du gøre det ikke endnu. Skide godt. Ja. Det var en dobbeltdøber. Lige så stille. Sådan der. Og så lidt hurtigere nu. Men ikke alt. Nej. Sejt. Hey, det er mig. De er tunge, hva'? Au, det der. Nu skal du skynde dig. Værsgo. Så er Jørgen. Hiv. Ja, den er stor. Jeg er ikke slet til. Og folk Michael vil sidde der bagved, så er det kun nakken. Nej, jeg passer på, at I ikke får smidt ud på. Far, jeg har fundet en skal med en snegl i. Skal jeg kaste den ud? Må du gerne. Er du ud?
Og så gør jeg, fanger du nogle krabber? Nej, det er ikke, man kan fange indtil videre. Jeg så en meget, meget lille krabbe. August, kom her. Jeg kommer. Stop nu, Fælles. Ja, den har bid. Den er bid. Yes. Skide godt. Kan du spænde han? Spænde han. Så lige så stille. Åh, den er tør. Spand, hurtigt. Sikke en stor en. Ej, jeg tør ikke holde ved det. Ja, det bliver du da nødt til. Du kan ikke fange den her i. Har du noget, du kan putte den ind i? Ja, spand. Hvad spand? Nå, den kommer. Skynd jer ned. Ned i spand. Det var dagens fangst. Ja. Bare put den ned i spanden. Værsgo. Så kan jeg få noget at spise. Det er liv. Og hvad er det der? Det er en god fangst. Det må man sige. Og vi har ikke engang brugt så utrolig meget mad, ikke? Det plejer til meget længere. Prøv at se, hvor meget vi har tilbage. Det gælder om en god tålmodighed og en god mad. Nu har vi fanget en masse krabber her. Ja. Der er 2 forskellige måder, man kan holde en krabbe på. Enten så gør man ligesom jeg har her, nede under og ovenpå, klemmer man fast. Eller også så kan man tage, ja. Eller også tager man fat heroppe i kanten. Det er også den måde, hvor man er mest sikker på, at den ikke får fat på en med kløerne i hvert fald. Ja. Den her kan I se, den er i gang med at slås, så den mangler faktisk en klo. De er stærke. Ja. Selv bare nu her, hvor den er her, så kan jeg mærke, at den klemmer faktisk om mine fingre. Så kan den ikke lide at være oppe i det frie luft, så lad os sætte ned i vandet igen. Og vi skal også hen, og hvis I kan se det, så skal vi hen og slippe og lave krabberæs lige om lidt. Så, men vi har fået fanget rigtig mange. Og nu er vi så heroppe, hvor man laver krabberæs, og vi er klar til det, men vi skal lige vente på, ja, på dem. På den anden fisker? Ja. Det er i orden. Så, Lad os prøve at se, hvor mange krabber vi har. ja. De er bare totalt klar til ræs. Ja. Er I klar, piger? Jeg er i gang med at prøve. Det er krabbevenligt. Jeg er nummer 2. Så er jeg nummer 2. Så skal Gaia sætte en op på, så kan du sætte en finger på den, så den ikke løber nogen steder. Hvordan har I tænkt jer at få den op? Jeg stiller over på den anden side. Hvad er du nummer 1? Jeg er nummer 2. Bare husk på, at den kan ikke få kløerne over hovedet. Sådan ja. Er I klar? Så tager jeg hælde lidt vand, så de har lidt at... Nå, det der, det er min. Nej! Hvad så er de gode? Den er sådan. Nej, gør nej! Stikker den af? Ja, de stikker af. Nej, altså. Jeg ved slet ikke, hvad de går glip af. De skal jo ned i vandet. Så hen til kanten, så den kan komme nedad. Nej.
Bare skub den lidt, Guy. Stop, stop. Den trappe, du løber ikke ret hurtigt. Guy, den er fra jo. Helt ærligt. Ja, så bare skub den hen til kanten. Jeg kan ikke rigtig... Nej, den anden vej. Nej! Nej! Forkerte vej! Nej! Hvad sker der for det? Der skal mere vand på. Ja, den løber den der vej. Den har vi allerede mistet. Nå. Ja, så tag spanden og held. Det tager en evighed ind i for alle de der krabber. Det er bare hælde dem alle sammen. Ja. Er I klar? Ja! Wow. Åh, prøv at se der! Den lyder på ryggen. Ja, vi vinder! Den vinder! Der vinder! Ja, den der løb den der vej, den er allerede disket. Ja, og min den taber. Ja, der kommer mange stykker. Ja, så er det så frygter. Er du god til det? Jeg kan også lige prøve. Så. Nej, gider. Ej, så tag den. Jeg tror, den er for tør. Så tag den lige så stille og den i vandet. Jeg prøver, vi har prøvet at klæde den første en gang i dag. Ja, så er den i gang. Vi gider ikke at gå ned. Hvad var brun fiskestang? Og så kommer du ind på første page. På anden page. Nej, min lette bryster eller. Nej, men jeg prøver at hjælpe dem. Hvordan gik det så? Ja, det gik rigtig godt. Hvad var det aller sjoveste? Det var nok at slippe dem fri igen. Noget du ville fortælle, hvor mange krabber du fangede? Nej, jeg tror vi fangede et eller andet med 8. Nå, okay. Og vi har mading til overs. Ja, Hvad skal vi gøre med det? det ved jeg ikke. Hvad med at smide det i til dem? Vi kan også se, om der er nogen andre, vi kan give det til. Ja. Okay, så prøv at give det til nogen.